Velkommen til Nexø Kirke. Vi er i en af Danmarks østligste kirker på Bornholms østkyst. Nexø Kirke er en rigtig gammel svend. Vi går tilbage til omkring 1300-tallet. Cirka 1346, der fik Nexø sine rettigheder som købstad. Kirken her er altså vokset gennem tiden. Mit navn er Jens Borg Splid, og jeg er sognepræst her. Så kommer vi til den, der bruges størstedelen af året. Den hvide messehale, som vi lige havde fremme, bruger vi til at markere fest. Det vil sige i juletiden, bortset fra anden juledag, som jo var rød. Men i juletiden og påsketiden, der har vi den hvide fremme. Når der er stor fest, så er der lys og varme. Trinitatistiden, treenighedens tid, som det jo betyder, hvis vi oversætter det til dansk, løber halvdelen af året igennem, og der bruger vi den grønne. Grøn som i vækst. Og hvad har vi på den grønne her? Jo, vi har igen flere lag af symbolik. Hvis vi starter med det første lag, så har vi igen det, vi havde fremme før, med druerne og neget her. Druerne, som er et udtryk for vin, og ned, som kan blive til mel og dermed til brød i sidste ende. Brød og vin side om side med Jesu læme og blod i nadveren. Men der er mange symboler. Der er lag på lag i denne her. Tænk på marken fuld af hvede. Tænk på lignelsen om ukrudtet i hveden. Hveden står altså klar til høst. I slutningen af trinitatistiden, der har vi også netop teksterne om de sidste tider. Sådan kunne man fortsætte meget længe, men jeg skal heller ikke kede jer med symbolik, bare fordi det interesserer mig. Mit navn er Jesper Meilvang. Jeg er organist her i Nexø Kirke. Det begyndte jeg på for 2 år siden. Små 2 år siden i maj måned. Det har været en fantastisk dejlig ting at blive organist. Jeg har en baggrund som musiker igennem mange år. Blev færdiguddannet på konservatoriet i 91 og har siden virket som professionel musiker. Mest i rytmisk regi. Har spillet med masser af poporkestre og Jan Glæsel og tv-orkestre og alle mulige genrer, men under det har altid ligget kærligheden til en musik, som ikke kun er sangbåret, men også har instrumentale værdier. Jeg kunne for eksempel give et eksempel på noget, vi måske kunne gøre langfredag. En improvisation, som ligesom indeholder det følelsesmæssige aspekt fra Jesu lidelse, altså indeholder en del disharmoni og mørke og smerte. Og det kunne lyde sådan her.
Vi var inde på den røde tråd, der går op igennem tiden. Prøv en gang at høre, hvad der står skrevet hos Zakarias. Bryd ud i jubel, Sions datter. Råb af fryd, Jerusalems datter. Se, din konge kommer til dig. Retfærdig og sejrrig. Sagt modig, ridende på et æsel. På et æselhoppes føl. Jeg tilintet gør vognene i Efraim og hestene i Jerusalem. Krigsbuerne skal tilintet gøres. Han udråber fred til folkene. Han hersker fra hav til hav og fra floden til jordens ender. Bryd ud i jubel. Hvornår sker det? Det sker både for de folk, der er i Jerusalem, den dag, hvor Jesus rider ind i byen, på netop et æselhoppes føl. Sådan stod det skrevet, og sådan skete det. Og sådan er det i det hele taget, at hvad der står skrevet, det har sket, eller det vil ske. Intet er undtaget. Guds vilje sker, uanset om vi vil det eller ej. Derfor skete det også, da Jesus red ind i Jerusalem, at han blev tiljublet. Og skarne, som gik foran ham, og de, der fulgte efter, råbte, Hosianna, Davids søn, velsignet være han, som kommer i Herrens navn. Hosianna i det højeste. Davids søn, det er Jesus. Han er Davids hus og slægt. Det hører vi i juleevangeliet. Men Hosianna, hvad betyder det? Det er jo ikke et dansk ord, så det kræver måske lidt forklaring. Det er et hebraisk ord, og det na, der står til sidst, Hosianna, er en form for understregning af det forudgående. Noget, der gør det mere energisk, mere emfatisk, der kommer tryk på. Og ordet kommer således til at betyde, så frels dog. Hosianna, så frels dog, Davids søn. Og hvad sker der i påsken? Jo, Jesus frelser netop. Han gør det helt og aldeles, ikke bare halvvejs. I Getsemane have, den aften skærer torsdag, hvor han netop har indført nadveren, der beder han, Gud, hvis det er muligt, så lad denne kalk gå mig forbi, dog ikke som jeg vil, men som du vil. Guds vilje var, at kalken ikke skulle gå ham forbi. Den selv samme kalk blev brugt til at indstifte nadveren. Den selv samme kalk får vi lov til at nyde godt af ved Herrens bord om søndagen, når vi bliver inviteret til nadver. Og så sker der noget ejendommeligt. Prøv en gang at høre, hvad vi siger ved indstiftelsen af nadveren. Hellig, hellig, hellig er Herren, Gud den almægtige. Himlen og jorden er fuld af din herlighed. Hosianna i det højeste. Velsignet være han, som kommer i Herrens navn. Hosianna i det højeste. Det første, jeg sagde, hellig, hellig, hellig er Herren, Gud den almægtige, det stammer fra åbenbaringen. Der har vi altså det fremtidige. Og så har vi det fortidige, da Jesus red ind i Jerusalem, i ordene Hosianna i det højeste. Men fortid og fremtid bindes sammen, fordi Jesu frelsergerning løber op gennem tiden. Det han gjorde for os, det har ingen udløbsdato på. Guds kærlighed til os ophører aldrig. Selv vender Guden, vores Gud, aldrig ryggen til os. Spørgsmålet er så, om vi vender ryggen til ham. Men vælger vi at møde ham, når han kalder? Vælger vi at gå Jesus i møde ved nadverens bord? Når vi bliver indbudt, så lyder ordene altså igen, så frels dog, du som er i det højeste. For Jesus sidder ved faderens højre hånd.
hvor er det stort at mærke, at vores vej er banet gennem Guds vilje. At fra tidernes morgen har Gud villet, at det skulle være sådan. Lige fra jordens skabelse. I begyndelsen var ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Så giver det mening at høre Jesus, når han siger, jeg er alfa og omega, begyndelsen og enden. Normalt så har vi en trefløjet søjle stående herovre til højre for mig, med en fortegnelse over de bevaringsværdige grave, der er herude på kirkegården. Vi har en af Danmarks største samlinger af bevaringsværdige gravminder. Vi skal en lille tur ind på kirkegården og se på nogle gamle gravstene. De to sandstenstøtter, som står her, de blev knækket en gang i 1980'erne, da en gummiged skulle reparere noget ude i gaden. Der røg en trykslange, og så svinger grabben forbi og knækker de to her ret af. For at få noget nye, kunne man have hentet dem på det nye Frederikstenbrud bagved konservesfabrikken. Der hvor man hentede sten til den nye frihedsstøtte i 1990'erne på Vesterbrogade. Men man valgte at få dem ned fra Portugal. Kan se, sandstenen ligner meget i farven, men ikke helt. Det her det er de originale. Det trænede øje kan jo sagtens se forskellen i farven på sandstenen. Denne her, den er også væsentligt lysere. Det var det bedste, man kunne få, når man ikke ville hente det i det nye sandstensbrud bag om konservesfabrikken. Og sandsten, det er jo selvfølgelig sandkorn, der er aflejret for ca. 580 millioner år siden, og under tryk har blevet hærdet et bindemiddel, der hedder hematit, som er jernholdig, binder sandkornene sammen. Og det er også det, der giver sandstenen farve. Her kan I se, at den er brun. Når er jern det iltes, så bliver det brunt. Og den her, den er brun. Her kan I se, her er den grå, og her er den lilla.
Det er altså som den chancerer alt efter, hvor meget af iltningen har fået forbindelse med sandet i hematitten der. Her har I et skud fra en 12-7'er fra de russiske bombemaskiner. Gravstenen er for øvrigt er lavet af en granit, der hedder Pardisbakke-migmatit. I kan se nogle hvide sliger i den ellers sorte granit. Og det kommer op fra noget, der hedder Bertlergård, som ligger op i Ibsker. Den ældste del af Nexø Kirkes gamle fløj, det er de nederste 2 meter. De skulle gå tilbage til omkring 1450. I 1730'erne, der byggede man muren højere og hævede taget. Der har åbenbart været fladt tag i Nexø Kirke på det tidspunkt. I dag er der hvælvinger. Våbenhuset er fra nogenlunde samme alder som hovedfløjen. Tårnet fra omkring 1500-tallet, spiret fra 1910, og så er taget selvfølgelig renoveret her i år og sidste år, hvor man har udskiftet noget tømmer med skudhuller fra 2. verdenskrigs bombning i 1945, 7. og 8. maj. Gravstenen over dampskibsekspeditør Christian Ulrik Dam, det var min morfars far og hendes mor, Marie Margrethe Holm. Christian Ulrik var uddannet landmand og havde været sammen med sine 2 brødre over på St. Croix. Og her havde han været bestyrer af en farm, som hed Sion Farm. Det var sukkerrørsfabrikation. Min mormor var født i 1870, og de kom tilbage til Danmark i 1875. I 1877 opretter man det Østbornholmske Damseselskab med skibet Erna. Og der får han så stillingen som dampskibsekspeditør. Formodentlig fordi han havde gode forbindelser. Her ligger så Hans Kasper Hansen, tidligere skibsfører, konsul og strandingskommissær. Han boede nede på havnen, i der, hvor H.V. Munk har haft sine kontorer, de store gule bygninger. Kammerkonen, de dør med 2 dages mellemrum, hun den 1. december og han den 3. december 1842, og bliver selvfølgelig begravet samme dag. Disse smukke gamle gravstene har et problem, her kan I se, æsning af svovl fra bilerne, der går op som svovlsyre, eller retter som svovl og kommer ned som svovlsyre og ætser sandstenen. Vi kan se flere eksempler på, hvor at teksten faktisk er ved at skalle af. Og det kan man selvfølgelig bedst se, når vi kommer om på den anden side. Her kan jeg se ætsningerne, som skaller af. Og hernede har vi en sten, som er sat oprindeligt for min ene tipoldefar. Han hed Niels Peter Pedersen og kom over fra en gård over ved Horsen, som hed Åkær. Der var hans far teglbrænder. Han blev dragon og kom til Nexø i 1803-4 stykker. Og der blev han varm på en ung pige, som hed Marie Pedersdatter, ude fra Hylæstovan, ude i Nørregade. Og de blev så gift, og de har så oprindeligt ligget på den anden side af vores kirketårn, over i det må være det nordvestre hjørne. I 1960, så fandt Hammer Pedersen ud af, som kirkeværge, at man skulle lave lidt om, man skulle lave en urnekirkegård. Og alle de gamle gravstene, de blev simpelthen kørt på lossepladsen. Der kommer så en avlsbror fra Okker og finder den. Og han tager den med hjem, og der ligger den så som trappesten. I 1979, der var jeg blevet skovarbejder inde på Lindesbjerg,
så blev jeg kollega med en, som hvis svigerforældre boede på den ejendom. Og så sagde han så, vi har en sten, som har tilhørt din familie. Nå, siger jeg så, hvad er det? Ja, det er en gravsten. Og så spurgte jeg, om eventuelt kunne få lov til at tilegne mig den. Ja, jeg skulle komme med 2 cementfliser af 27,5 kroner. Og så byttede vi. Og så fik jeg lov til af Walter Pedersen og af den pågældende graver Robert Kofod at sætte den ind på kirkegården igen, hvor den faktisk hører hjemme. Her kan vi så se en mere fremskreden forvitring af bagsiden af stenen. Kan se det lige før, at den yderste halve centimeter skaller af i flager. Og det skyldes jo selvfølgelig, at sandstenen er ikke stabil hele vejen igennem. Der er forskel på hårdhedsgraden, og her flækker den af. Man kan sagtens fræse det hele op, og så fræse nogle nye bogstaver ind, men om 5-10 år, så kommer den til at se sådan ud igen. Så er vi ved at nå til vejs ende på vores tur rundt her i Nexø Kirke. Jeg håber, du har nyt at være med på turen. Her i byen har vi et rigtig rigt menighedsliv ved kirken. Som du kan se på skiltet her til venstre for mig, så står der børnetræf. Når der er højmesse om søndagen, så er der selvstændig prædiken og leg og hygge for børnene under prædiken. Det vil sige, at man kan gå over i vores kirkeskole, som ligger her ved siden af, og så kan man få lidt at spise, lidt at drikke og synge nogle kristne børnesange og høre Guds ord fortalt i børnehøjde. Af aktiviteter her ved kirken kan jeg nævne, at vi har seniormøde. Vi har noget, der hedder Gud og Gourmet. Det sker jævnligt, at vi mødes nogle mænd om en andagt, og så laver vi en masse mad af god kvalitet. Så inviterer vi vores koner til at komme og være med omkring kl. 19. Så er der andagt igen, når konerne kommer, om det samme emne, som vi begyndte med, og som vi har diskuteret, mens vi har lavet mad. Så nyder vi maden sammen og snakker, og så slutter vi af igen med en andagt til sidst, igen om samme emne. Så der er en rød tråd hele vejen igennem, fra kl. 14 til kl. 23. Og der er tid nok til at nå et emne, som er for omsiggribende til, at man kan berøre det i en prædiken. Der er tid nok til at komme i dybden, pille ved detaljer, som man normalt ikke kan komme i nærheden af. Så vidt Gud og Gourmet. I kirken her har vi også tilbud om aftensang i sommerperioden. Der kan man komme ind fra gaden og sætte sig og høre kirkekoret synge, selv synge med på nogle salmer, nogle sommersange, høre en læsning fra Bibelen, og der bliver bedt fadervor. Aktiviteterne omfatter også familie- og børnegudstjenester. Dem har vi 4 af om året. Blandt andet har vi en påskeløber, som vi lægger frem i påskeugen. 22 meter lang, helt nede fra bagvæggen i det gamle kirkeskib og op til alteret. Med motiver og billeder lige fra palmesøndag helt frem til påskemorgen. Så har vi en aktivitet, der hedder ulvetime, som retter sig imod unge børnefamilier. Andre steder kalder man det spaghetti-gudstjeneste. Her hos os, der tænker vi, onsdag kl. 17.30, det er lige der, det hele bryder sammen. Det er ved at være noget tid siden, det var weekend. Der er stadig et stykke tid til det nye weekend. Ungerne er lige blevet hentet i institutionen. Og nu er de sultne, og de kan ikke forholde sig roligt. De er trætte og ved ikke, hvad de skal lave. Kort sagt, ulvetimen. Så der mødes vi om noget sang og noget leg her i kirken. Og så Guds ord i børnehøjde igen. Vi har også et kirkekor her ved kirken, som giver koncerter i forbindelse med jul, i forbindelse med Sankt Hans og flere andre lejligheder om året. Så har vi noget, der hedder tirsdagsbøn. Hver tirsdag kl. 16, der mødes der nogle mennesker herinde omkring døbefonten og beder
for dem, de har kær, og for byen i det hele taget. Og apropos byen, så har vi også bøn for byen. Det er den første torsdag i måneden over i kirkeskolen, hvor der også er konfirmationsforberedelse. Der mødes man typisk kl. 19, den første torsdag i måneden, og mødes til en andagt, og derefter bøn, bare for, hvad der nu rører sig. Det var nogle af de tilbud, vi har her ved kirken. Der er flere af dem, og er du nysgerrig, så er du meget velkommen til at besøge vores hjemmeside.